den enkle melding, at det er min overbevisning, at man godt kan vinde valg, selvom man tænker mere på næste generation end på næste valg. Det er min overbevisning, at man godt kan vinde valg, selvom man tænker, taler op til folks forhåbninger om en bedre verden, i stedet for ned til deres fordomme. God 1. maj.